Nu kommer op. Op, Nadja. Op for helvede. Op. Du er bøsse. Du sparker mig. Au! Du sparker mig. Au! Jeg sparker ikke på dig, Inga. Du sparker mig 2 gange. Kom nu her, din lille bøsse. Au! Au! Så har jeg stået. Så har du sparket mig. Kom så. Ven med bøsse, det er Adam, Adam. Kom. Adam, kom her. Alle dem, der synes Adam er bøsse, nikker ja. Det er Adams værelse, det her. Se, der er fine stjerner. Så har hun sindssygt der, så er fjernsyn, så. Men Adam. Nej, nu spiller han hardcore. Hvad? Eller Nadja. Fedt, mand. Og se. Jeg Så der er så en storebror, en lillebror, og se, så har jeg sådan en fin billede. Så skal du. Det er et meget fint billede. Hvad så? Mor, der er jo ikke nogen. Forstår du nu, mand? Og der blev Adam sur. Sur. Lille biograf. Hvis du ikke kan få det, William. Lige du er en krokodil. Sur. Din navn. Lille biograf. Adam. Ja. Kom her. Giv mig noget tæsk. Du kan ikke. Bare en svans. Du er svansig. Ej, orker. Det chop, du skud. Se, drengen, han får tæsk af en pige. Nej, nu dør jeg. Fuck, nu er jeg Nadja. Se. Fuck, nu er jeg Nadja. Fuck, nu. Den her, den røver på Facebook. Fuck, helvede. Og så står der, jeg får tæsk af en pige. Nej, Nadja, lad være. Når du bostede dig selv. Ja, nemlig. Du er Det er det, et du siger. menneske, du er. Sorry. Det gør ikke ondt. Fuck, du er. Jeg kilder, han er totalt kilder. Ja. Fuck af, mener Nadja, mener. Okay, så siger prøv at se, hvad jeg laver. Wow. Skal vi være bange nu? Ikke mere. Nej. Nadja, jeg har aldrig fået tæsk af en pige før. Nej, hvad med i går? Okay, bare kom her, Nadja. Bare fucking kom her. 2 sekunder. Han har aldrig nogensinde vundet en slåskamp over mig. Lad Prøv at se. være med livet. Fordi, ved I hvad? Han ender hele tiden på gulvet. Kom eller hvad, mand, Nadja. Fucking lyst til hovedet ind i stolen, din fucking. Tager du ikke med? Jeg sværger, mand. Bare vent. Jeg venter. Hvor lang tid skal jeg vente? 2 timer. 23 timer. Du kan Fordi ramme. der er lykkens kvalifinus af. Nu se her. Så. Nadja, lad være. Jeg vil lade være med det der, Nadja. Jeg mener det, mand. Au. Så jeg vil gerne have i hånden. Nej, jeg vil gerne gøre noget ved dine fingre, så du kommer. Pia, det skal jeg gøre. Nadja, min mor tror ikke, du er, Nadja. Lad være. Hun ved, jeg er her. Hun ved ikke, skidt du er, mand. Du har sagt mit navn flere gange, og hun kan høre min stemme. Nej, jeg har sgu af, Nadja. Der sagde han det igen. Hallo, alle dem, der synes, at du er bøsse, nikker ja. Og til ja. Ja! Fuck af, Nadja. Nu har jeg dig. Er Nu du har jeg sikker? grebet på dig, Nadja. Så skal du. Nu har jeg grebet på dig. Bøsse! Jeg er lige på kamera. Jeg er lige på kamera,
Nadia. Nå, okay. Prøv at se, nu finder jeg ud af, at jeg skal en pige igen. Nej, Nadia. Jeg var på kamera. Prøv at se, nu voldtager han mig. Nej, gør jeg. Jo, han gør. Altså, jeg er på kamera alle sammen. Går det godt? Kameraet kigger væk. Og så alle sammen, går det godt? Ja, det håber jeg. Nadia, du skal slet ikke optage, når jeg overfalder dig. Hey. Nej. Altså, hvis det der overfald, det gik godt for dig, ikke? Så ved jeg ikke, hvad der går dårligt for dig. At du får tæske en pige, eller? Giver du op? Giver du op? Din fed træk. Du har taget min plads. Jeg ligger godt. En der. Og så en bøsse. Ses, mennesker. Adam, man får tæske en pige. Det kommer på Facebook.